Modgang er en mulighed for at lære det, du ikke ved. Alt forandret, alt i dvale. Vågner op til tomme sale. Det er svært at se, hvad godt det giver. Om hvor hårdt det egentlig bliver. Sidder du og er alene. Ved du ikke, hvad du skal mene. Så lyt til, hvad de kloge siger. Tag og følg de gode råd, de giver. Som dette kaos rammer, de får brug for kys og krammer. Ved du så, hvad du skal gøre? Send et luftkys, så du vokser større. Det er nu, vi må stå sammen. Tænde antivirusflammer.